Der er mere end 400 milliarder stjerner i vores galakse alene. Der er flere stjerner i universet, end der er sandkorn på alle jordens strande til sammen. Jeg hedder Jakob, og gennem de sidste 8 år har jeg filmet nattehimlen i Danmark. I aften vil jeg vise jer lidt af det. Vi bor på en lille klode i et solsystem i udkanten af vores galakse. Vores solsystem er enormt. Vores galakse breder sig over ufattelige afstande. Afstande så enorme, at de skal måles i den tid, det tager lyset at rejse fra et punkt til et andet. Lys bevæger sig gennem rummet med 300.000 km i sekundet. Afstanden til vores måne er 384.000 km. Og det betyder, at når vi kigger op, ser vi den altså, som den var for omtrent et sekund siden. Det betyder også, at jo dybere vi kigger ud i rummet, jo længere kigger vi os tilbage i tiden. Et godt eksempel er en af de fjerne gasplaneter i vores solsystem, vi kalder Saturn. Saturn ligger så langt væk, at det tager lyset 79 minutter at rejse fra Saturn til Jorden. Vi har sendt masser af ubemandede fartøjer ud i rummet gennem tiden. Vores alleryderste forpost, Voyager 1, er et lille atomdrevet rumskib, der sammen med sin tvilling havde til opgave at udforske det yderste af vores solsystem. Voyager 1 rejser gennem rummet med 17 km i sekundet. Men selv med en så utrolig hastighed vil det stadig tage næsten 70.000 år at nå vores nærmeste stjerne. Vi er derfor nødt til at opfinde ny teknologi, hvis vi nogensinde skal udforske universet med andet end kikkerter. Voyager 1 blev opsendt i 1977 og befinder sig nu over 20 lystimer væk fra Jorden, uden for vores sols heliosfære, i det man kalder det interstellare rum. Kigger vi dybere ud i rummet, handler det ikke længere om timer, dage eller uger, men år. Den tætteste stjerne på vores solsystem, Alpha Centauri, ligger eksempelvis 4,3 lysår væk. Bevæger vi os hundreder, ja tusindvis af lysår ud i rummet, der finder vi stjernetågerne. De enorme skyer af gas, der strækker sig over afstande så store, at de indeholder deres egne unge solsystemer. Ved hjælp af en kraftig stjernekikkert kan vi både se og tage billeder af universet. Stjernekikkerten forstørrer det, vi ser på himlen mange hundrede gange, og gør, at vi kan se langt dybere ud i universet, end vores øjne er i stand til. Vælger man at sætte et kamera på kikkerten, kan kameraet sættes til at langtidseksponere,
og på den måde samle det lys, som har rejst mange tusinde år gennem rummet. Der skal tages mange billeder. Jo flere, jo bedre. Gerne op til 10 timers samlet eksponering, eller endnu længere. Det handler om at få så rent og støjfrit et billede som muligt. De mange billeder sættes efterfølgende sammen til et enkelt billede, hvorefter farverne og lyset bliver behandlet og forstærket digitalt. På den måde kan vi se universet i en klarhed, der ellers ikke er mulig at vise. Når først det bliver mørkt, og stjernerne kommer frem på himlen, tager kikkerten os med på en rejse gennem tid og rum. Efterhånden som himlen bevæger sig, følger kikkerten automatisk med, så der kan tages billeder hele natten, og vi kan se dybt ind i universet. Mælkevejen er enorm. Den strækker sig over 200.000 lysår. For at nå alt det, vi skal se, er vi nødt til at rejse hurtigere end lyset. Den første destination på vores rejse er Californias stjernetågen, som ligger i stjernebilledet Perseus. Den har fået navn efter sin slående lighed med den amerikanske stat og er en såkaldt emissionståge. Stjernetågen lyser, fordi de omkringliggende stjerner har ioniseret den store gassky, og på den måde fungerer den som et gigantisk neonrør. Den kraftige røde farve fremkommer af, at stjernetågen består næsten udelukkende af brint, en ganske betydelig mængde, da den strækker sig over 60 lysår. Vores egen sols heliosfære har til sammenligning en diameter på blot 0,001 lysår. Stjernetågen ligger omtrent 1500 lysår væk fra os, og derfor svarer det til, at vi ser den, som den så ud for 1500 år siden. Næste stop på rejsen er en kæmpe samling af mørkt støv med det mundrette navn LDN 1250. Denne type af stjernetåger har en utrolig høj koncentration af partikler, som er dækket af frossen kulilte og kvælstof. Det gør, at det bagvedliggende lys fra stjernerne bliver blokeret, og derfor fremstår tågen som en mørk skygge i rummet. Det kan være ekstremt koldt inde i disse tåger, helt ned til minus 263 grader Celsius. En af de koldeste temperaturer, vi har målt på jorden, er minus 98 grader Celsius. Det er i disse tåger og utallige andre, at fremtidige planeter og stjerner bliver til. Det er blandt andet også dette støv, som gør, at det er umuligt for os at se vores galakses centrum i et visuelt lys, da støvet blokerer for det. Jeg har altid interesseret mig for rummet. Der er noget dybt fascinerende ved at kigge op på himlen om natten og skue ud i uendeligheden. Hvor er vores plads i universet? Er der liv andre steder? Det tror jeg helt sikkert, der er. Antallet af galakser, stjerner og planeter alene gør det stærkt usandsynligt, at vi er det eneste liv, der findes. Og begge tanker er lige skræmmende. Enten er vi alene, eller også er der masser af andre derude. Jeg tror på, det udelukkende er et spørgsmål om tid, før vi enten finder eller møder det. Når man laver astrofoto, kræver det, at man sætter sig rigtig godt ind i sagerne. De områder på himlen, som jeg tager billeder af, er så uendeligt små, at de kan være rigtig svære at finde med en kikkert. Det hjælper naturligvis, at man har en kikkert med elektronisk stjernekort, men her er den forudgående kalibrering af det udstyr altafgørende for, om det fungerer. Nu kender jeg himlen så godt efter 8 år,
at jeg til hvert et tidspunkt af året kan udpege et bestemt område på himlen, hvad det er, jeg vil kigge på. Hvis vi f.eks. kigger derop, så kan man se Slørtågen, som er resterne af en gigantisk supernova-eksplosion, der fylder mere end 6 gange fuldmånens diameter visuelt for os hernede på jorden. Slørtågen er resterne af en gigantisk eksplosion, en såkaldt supernova. Når stjerner, mange gange større end vores egen sol, nærmer sig enden på deres liv, springer de til sidst i luften som en supernova. Stjernen, som har dannet Slørtågen, sprang i luften for ca. 10-20.000 år siden. Når stjerner ender deres liv som en supernova, sørger de for, at alle de grundstoffer, som er blevet dannet i deres kerner, bliver spredt ud i rummet omkring dem, og på den måde bidrager de til, at nye solsystemer og planeter kan blive til. Uden supernovaer havde vi slet ikke eksisteret. Alle grundstoffer, undtagen helium, brint og lithium, er dannet i supernovaer og spredt gennem universet over milliarder af år. Så på den måde består vi alle af stjernestøv. Slørtågen ligger 1470 lysår væk fra jorden. Når jeg snakker om distancer på tusindvis af lysår, så hjælper det at have perspektivet med. Vores solsystem er et ud af flere milliarder i vores galakse alene. Rundt omkring vores sol kredser der 8 planeter og en enkelt dværgplanet. Vi har Merkur inderst, efterfulgt af Venus, så Jorden, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptun og til allersidst Pluto. Et kæmpe system af planeter, men ingenting i forhold til de størrelsesforhold, jeg tager billeder af langt ude i universet. Der findes mange forskellige typer og størrelser af stjerner. Vores sol er klassificeret som en gul dværgstjerne. Det betyder, at den ligger nogenlunde midt på skalaen, sådan som vi har valgt at klassificere stjerner. Nu skal vi forestille os, at det her lille sandkorn er vores sol. I vores Mælkevej, som er en spiralgalakse, er vores sol, det lille sandkorn, blot en ud af anslået 400 milliarder. Tallet svinger naturligvis en hel del, og det er derfor svært at give et perfekt og præcist tal på, hvor mange stjerner der reelt er i vores galakse. Men det vi kan sige med sikkerhed, det er, at i vores galakse her, der befinder vi os ca. 27.000 lysår fra centrum. Og vi befinder os cirka her i vores galakse. Vores galakse spænder 200.000 lysår i diameter. Det betyder, at når jeg snakker om stjernetåger, der ligger 1000 og 10.000 lysår væk, så er det lige nabolaget.
Men hvordan afstandsbedømmer man så alt det her? Der findes flere forskellige metoder til at gøre det. En af de metoder, som er meget præcise, kalder man for parallax-metoden. Det involverer, at man udnytter jordens kredsløb. Jorden kredser om solen i en cirkel i løbet af et år. Hvis man så på et bestemt tidspunkt i løbet af året observerer en stjerne fra jorden, så vil den stjerne have en bestemt position. Når jorden så bevæger sig i løbet af et halvt år til det modsatte yderpunkt af sit kredsløb, så vil den stjerne have flyttet sig en ganske lille smule rent observationsmæssigt. Når vi har de to observationer, så har vi også to sigtelinjer, som meget, meget præcist kan pejle os ind på, hvor langt væk er den her stjerne. Metoden her er meget, meget præcis op til 400 lysår væk. Der findes en type stjerneeksplosion, som man kalder for en type 1A supernova. Det involverer et binært stjernesystem, hvor to stjerner kredser om hinanden, og den ene er en hvid dværg. Den hvide dværg suger massen fra den anden stjerne, og på et tidspunkt så eksploderer den. Det vurderes, at når en hvid dværg springer i luften, har den altid samme maksimale lysstyrke. Når man kender den maksimale lysstyrke for et givet objekt, kan man beregne sig frem til, hvor langt væk den er, baseret på den lysstyrke, man observerer. Den sidste metode, jeg vil fortælle om, kaldes rødforskydning. Universet det udvider sig hele tiden, og når lys det skal rejse over helt ekstreme afstande, så betyder det, at lysets bølgelængde det også bliver strukket. Hvis en lysbølge den skal rejse gennem rummet, så over lang nok tid, så betyder det faktisk, at den lysbølge, der lagde ud med at rejse fra en galakse eller en stjerne, over lang nok afstand og lang nok tid vil blive strukket så ekstremt ud, at lysets spektrum bliver forskudt mod den røde ende. På den måde kan man måle, hvor forskudt er det her lys mod den røde ende af spektret, og på den måde beregne sig tilbage til, hvor langt væk det givne objekt det er. Hvis man sammenligner denne metode med type 1A supernovaen, så har man to meget, meget præcise målinger, der kan give en korrekt afstandsbedømmelse. I stjernebilledet Orion ligger der en enorm stjernetåge. En tåge, der lyser så kraftigt, at den kan ses med det blotte øje om natten. Selve tågen ligger i det, vi kalder Orions sværd, og ligger ca. 1344 lysår væk fra Jorden. Den kraftigt lysende tåge er blevet observeret i hundreder af år, og er et af de steder, hvor vi tydeligt kan se nye stjerner blive dannet. I 1880 tog amerikaneren Henry Draper et billede af tågen. Dette billede anerkendes i dag som det første billede af det dybe rum, det man kalder Deep Sky. Som så mange andre astrofotografer, var det også Orion-tågen, jeg forsøgte mig med allerførste gang, jeg begyndte for alvor at tage billeder af rummet. Tågen er dog svær at fange ordentligt, da den kræver, at man eksponerer i flere forskellige længder. De yderste områder kræver flere minutters eksponering, hvor selve kernen lyser så kraftigt, at der ikke skal eksponeres længere end 10 sekunder, ellers bliver det overeksponeret. Inde i tågen er der blevet observeret flere protosolsystemer. Disse observationer
danner blandt andet basis for de teorier, der beskriver tilblivelsen af vores eget solsystem. Orion-tågen består både af emissions- og refleksionsnebulæer. Nogle områder reflekterer lyset fra de nærliggende stjerner, mens andre områder bliver ioniseret og lyser op som neonrør fra stjernernes stråling. Tågen består af mange forskellige gasarter og desuden en lang række komplekse organiske molekyler, som er blevet opdaget med meget avancerede teleskoper. I 80'erne, der arbejdede mine forældre på et hospital i Saudi-Arabien, og som følge af det, så gik jeg på amerikansk skole. Og alle elever på den skole skulle jo være astronaut eller rumforsker, eller i hvert fald skulle de lave noget hos NASA. Og det skulle jeg jo naturligvis også, fordi jeg var meget eksponeret over for det også i kraft af, at det var en amerikansk skole. Og det har naturligvis også været min drøm, men bestemt ikke nogen realistisk drøm. Jeg har dog altid stadigvæk haft sådan et brændende ønske om at vise, hvad foregår der langt væk fra vores normale liv her på jorden. Og astrofoto, det gør jo så, at jeg er i stand til at vise det og udforske det på min egen måde. Det er faktisk lidt et tilfælde, at jeg får min første stjernekikkert, sådan min første rigtige stjernekikkert, for en 8 års tid siden. Og jeg har så opgraderet en lille smule siden. Men hvordan tager man så de billeder her? Det kræver naturligvis en stjernekikkert og et digitalkamera, men det er lidt mere kompliceret end som så. Kikkerten, som står her bag mig, er det, man kalder en Newtonian stjernekikkert. Den er oprindeligt designet af Isaac Newton. Den fungerer ved, at der kommer lys ind i toppen af kikkerten her. Det lys, det rammer så et primærspejl nede i bunden af kikkerten. Når først lyset rammer det her primærspejl, så bliver det sendt tilbage til et lille sekundærspejl heroppe, hvor at der er monteret en fokusor på kikkerten, og man så kan montere et digitalt kamera, som så kan fange det her lys. For at kunne tage nogen som helst billeder af rummet, for at kunne tage ordentlige billeder af rummet, så er man nødt til at eksponere over rigtig lang tid. Og det er man, fordi at selvom man har en kraftig stjernekikkert til at forstærke lyset, så er lyset så ekstremt svagt, at det skal eksponeres over flere timer. Og derfor så skal kameraet gerne eksponere i flere minutter ad gangen, 5, 10 eller 20 minutter, for at kunne fange noget som helst. Med digital kamera er astrofoto i forhold til tidligere blevet nemmere end nogensinde. Kan man ikke bruge det pågældende billede, så sletter man det bare og tager et nyt. Når vi nu snakker om eksponering, så er det vigtigt at forstå, hvad det her kamera det egentlig gør. Inde bag spejlet her, der sidder der en elektrisk sensor, som er følsom over for lys. Og når kameraet så tager et billede, så åbner lukkeren, som lige nu blænder af for sensoren. Men når lukkeren så åbner, så det lys, der rammer den sensor, det bliver omdannet til et elektrisk signal, og det er i sidste ende det, der bliver til vores billede. Under normale omstændigheder er lukkeren kun åben i et splitsekund. Hernede på jorden er det slet ikke noget problem. Der er masser af lys. Men når man skal tage billeder af noget, der ligger langt ude i rummet, og som også samtidig lyser meget svagt, så er man nødt til at eksponere i rigtig lang tid ad gangen. Nogle gange helt op til 20 minutters eksponering, før kameraet har taget et enkelt billede. Når man eksponerer i så lang tid, så betyder det også, at der kommer elektrisk støj ind på det billede, som kameraet i sidste ende tager. For at undgå støjen, tager man derfor mange billeder. Man tager rigtig mange billeder. Det handler alt sammen om, at man vil opnå så godt et digitalt signal som muligt i forhold til den elektriske støj. Jo flere billeder man har, jo nemmere kan man efterfølgende i processen filtrere den elektriske støj fra. Et enkelt billede af 5 minutters eksponering ser ikke ud af meget. Men hvis man tager mange billeder af det samme objekt, kan man benytte en teknik, der hedder stacking. Det går i al sin enkelhed ud på, at man lægger de individuelle billeder i lag oven på hinanden, således at den elektroniske støj kan filtreres fra, og det endelige billedes detaljer kan forstærkes. Stativet her, det er motoriseret og styres af en computer. Det betyder, at når jeg har kalibreret det i forhold til Nordstjernen
og fortalt computeren, hvorhen på himlen peger det her stativ, så skal jeg faktisk bare ud fra et stjernekort vælge, hvorhen på himlen jeg vil have, at kikkerten skal dreje hen. Og når jeg trykker, så hvis jeg har kalibreret det hele ordentligt, så kører kikkerten hen og peger meget præcist på det objekt, jeg har valgt, jeg vil kigge på. Hvis man vil være sikker på, at man har knivskarpe stjerner på billederne, hver eneste gang kameraet tager et billede, så er man nødt til at montere en lille smule ekstra udstyr. Nu piller jeg lige mit lille søgeteleskop af. Det bruger jeg faktisk kun til at sigte ind efter stjernerne med. Det jeg så tager fat i her nu, er et såkaldt guidescope. Fordi selvom jeg indstiller det her stativ så perfekt, som jeg overhovedet er i stand til at gøre det, så vil der over lang nok tid begynde at komme nogle fejl, som gør, at stjernerne bliver strukket på selve billedet. Guidescopet her, det fungerer således, at der sidder et lille kamera nede i bunden, og når det først er monteret heroppe på kikkerten, så holder det øje med en enkelt stjerne gennem hele seancen. Så hvis stjernen rykker sig bare en lille smule, så sørger det kamera her for at sende et korrigerende signal ned til stativet, og det gør så, at man effektivt kan følge himlen så perfekt, som det overhovedet kan lade sig gøre, gennem timevis i løbet af natten. Og når alt det her udstyr er sat op, indstillet og kalibreret ordentligt, så skal vi kun vente på, at det bliver mørkt. Så kan vi gå i gang med at tage billeder. Hestehovedtågen. Et fantastisk virvar af stjerner, støv og organisk materiale, der ligger i Orions bælte 1375 lysår væk fra jorden. Hovedattraktionen i denne tåge er naturligvis den mørke samling af støv, der ligner et hestehoved i silhuet. Tågen blev fotograferet første gang i 1888, og er sidenhen blevet undersøgt og fotograferet tusindvis af gange, både af professionelle astronomer og amatørfotografer. Den er en del af Orion-molekylærskyen, hvor nye stjerner og solsystemer bliver til. Den kraftige stjerne Alnitak, som er central i billedet, ioniserer og bestråler det omkringliggende gas, således at det lyser op, imens kraftige magnetfelter langsomt ændrer tågens form. Der er observeret mange forskellige organiske stoffer i tågen, ligesom der er så mange andre steder i vores univers. Bevæger vi os lidt væk fra Orions stjernebilledet, finder vi Rosette-tågen. En gigantisk molekylær sky, 5.000 lysår væk fra jorden, 130 lysår i diameter. Det er næsten 5 gange fuldmånens størrelse på himlen. De centrale og meget unge stjerner i midten af tågen bestråler de omkringliggende atomer og får dem til at afgive deres egen stråling, og derfor lyser de. En såkaldt emissionståge. Selve tågen vurderes at have 10.000 gange solens masse. Den er visuelt svær at observere og kræver lang tids eksponering for at kunne tage et ordentligt billede. De 2 klareste stjerner lyser 400.000 gange kraftigere end vores sol og afgiver ekstreme mængder stråling og genererer en meget kraftig stjernevind. De stjerner, som ligger tættest på disse giganter, er derfor i fare for, at deres eventuelle planeter bliver destrueret, og at det materiale til at danne planeter i det hele taget bliver blæst væk. Det er også disse stjerner, som er ansvarlige for den mørke del centralt i tågen, da deres stråling har skubbet det omkringliggende støv væk.
Kigger vi mod den nordlige himmel, finder vi Iris-tågen i stjernebilledet Cepheus. Tågen er en refleksionståge, som består af mørkt støv, der bliver oplyst af en meget kraftigt lysende stjerne dybt inde i tågen. Der er foretaget observationer af tågen i lysets infrarøde spektrum, som indikerer, at den indeholder komplekse kulstofmolekyler, en nødvendig byggesten for potentielt liv. Det betyder ikke nødvendigvis, at man skal forvente at finde liv, men det viser, at de grundlæggende byggesten, som er grundlaget for livet, som vi kender det, er til stede stort set overalt i universet. Iris-tågen ligger 1300 lysår væk fra jorden og kræver meget lang eksponeringstid, netop fordi meget af det mørke støv ikke selv afgiver noget visuelt lys, og derfor skal man fange refleksionerne af stjernens lys. Når man skal tage billeder af det dybe rum, så skal der være mørkt. Der skal være rigtig mørkt. Det er fordi lyset er så svagt, som det er. Og når man skal eksponere så lang tid, som man skal, så betyder det, at alt andet omkringliggende lys bliver fanget af kameraets sensor. Derfor er det næsten umuligt at tage astrofotos inde i byerne. Så med mindre at man bor langt ude på landet, som her på Falster, kan det næsten ikke lade sig gøre. Tager man så til gengæld langt ude på landet, til et område, hvor der er rigtig mørkt, sørger for ikke at have noget som helst lys tændt, vil man, hvis vejret tillader det, efter cirka en halv time, uden problemer kunne se vores Mælkevej. På en god aften kan man ud over Mælkevejen forvente at se omtrent 2500 stjerner eller flere på nattehimlen, uden brug af kikkert. Efterhånden som ens øjne tilpasser sig mørket, vil der træde flere og flere stjerner frem på himlen. Det kan tage op til flere timer, før ens øjne har tilpasset sig så godt som de overhovedet kan til de mørke omgivelser. Byernes lys har gjort det næsten umuligt for det moderne menneske at se stjerner om natten. Hvis man bor i en moderne storby i dag, kan man ikke forvente at se mere end en håndfuld stjerner på himlen. Og bor man ude i forstæderne, hvor der stadig er masser af lys, kan man forvente at se et par hundrede stykker. Lysforurening har gjort, at mange mennesker i dag slet ikke har mulighed for at se nattehimlen, som den i virkeligheden er. Flere steder rundt omkring i verden er man allerede begyndt at lovgive mod lysforurening. Det gør man, fordi det forringer vores mulighed for at opleve stjernehimlen, som gennem tusinder af år har været en kilde til inspiration for vores forfædre. Og selv når alle betingelserne er på plads, der er ikke en sky på himlen, det er perfekt stjerneklart, det blæser ikke, månen den er ikke oppe, luftfugtigheden er perfekt, der løber ikke dug ned af teleskopet, så tager det stadigvæk timevis at samle data nok på de her billeder, for at kunne lave et korrekt astrofoto. Nogle af de billeder, som jeg har skulle tage, har taget over 25 timers samlet eksponeringstid, over flere uger, ja endda flere måneder at tage.
I juni 2020 fik vi alle mulighed for at se et fantastisk fænomen på himlen, kometen Neowise. Den lyste så kraftigt, at man uden problemer kunne se den hænge lavt på nattehimlen i flere uger. Kometen var den mest lysstærke, som man har kunnet se på den nordlige halvkugle i over 20 år. Derfor var det heller ikke nødvendigt at eksponere længere end 15 sekunder for at tage billedet af den. Neowise er på vej ud gennem vores solsystem og kan først ses på himlen igen om 7.000 år. Kometer er resterne fra tilblivelsen af vores solsystem og består hovedsageligt af sten, is og støv. De varierer meget i størrelse og kan være blot nogle 100 meter til adskillige kilometer i diameter. Når kometerne bevæger sig ind fra det alleryderste i vores solsystem, varmes de op af solen. Denne opvarmning resulterer i, at kometens is og frosne gas fordamper. Det skaber så en enorm hale på millioner af kilometer, der bevæger sig væk fra solen. Det vurderes, at der i vores solsystem er milliarder af kometer, men vi kender indtil videre kun til næsten 4.000 stykker. Vender vi endnu en gang blikket mod det dybe rum, møder vi et rovdyr. Der findes intet hav på jorden, som er stort nok til at indeholde hajtoget. Den strækker sig over hele 15 lysår. På trods af de enorme afstande i vores eget solsystem, blegner de fuldstændigt i forhold til hajens størrelse. Dyret på himlen er dog ingen trussel mod os, da den udelukkende består af gas og støv. Desuden befinder den sig omtrent 650 lysår væk. Hajtogen finder vi også i stjernebilledet Cepheus, og den er i virkeligheden en mørk tåge, der kræver ekstremt lang tids eksponering. Hele 28 timers samlet eksponering har været nødvendig for at få detaljerne frem i denne imponerende tåge. I dette billede er den farvet gylden for at fremhæve det dramatiske udseende. Og som så mange andre gange, når man tager astrofotos, kan man se små fjerne galakser bag stjernetågerne langt borte ude i det uendelige rum. Vores univers er ufatteligt stort. Vores egen mælkevej indeholder utallige stjernetåger. Mange af dem har vi endnu ikke opdaget. Vores univers inviterer til at gå på opdagelse. I dag, mere end nogensinde før, kan almindelige mennesker udforske og tage billeder af rummet. Astronomi er ikke længere forbeholdt de få med adgang til store teleskoper. Selv en mobiltelefon kan tage billeder af nattehimlen i dag. Vi er kun lige begyndt på en fantastisk opdagelsesrejse i tid og rum. Vor tid er astronomiens guldalder.
Nu har vi rejst tusindvis af lysår. Vi har set fantastiske vidundere langt ude i vores egen galakse. Nu er det på tide at komme tilbage til jorden. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer næste gang.